Hobbyavisen.dk handler om en af mine livspassioner. Her er en del af den. Det er sådan set et fedt, men faktum er, at det kan være. Det kan også lyde sådan her. Sammen med Jonald Thomasson og nogle andre, jeg ikke ved, hvem er. Eller sådan her. Men allerhelst, når det kommer til mit eget radioforbrug, så lyder det sådan her. Men hvis du ikke med din bedste vilje kan forestille dig, at nogen af disse personer tager kokain? Ja, det er så pæt. Og faktisk er mit blogindlæg denne gang en særlig hyldest til mit gamle erhverv, mit gamle medie og nu mit store forbrugsmedie, P1. Vil du høre mere til den kærlighedserklæring, så skal du lige læse mit blogindlæg i avisen.dk.